Lars, står du op? Nej. Klokken er kun 9:15. Det vil jeg dog ikke sige. Den er en halv time måske. Det er halv time. Er det ikke halv time om morgenen? Nej, det vil jeg dog ikke sige. Gå lige og kigge om morgenen. To omgang på klokken en gang. En halv time om aftenen? Åh nej! Dagen er næsten gået. 1. januar er næsten gået. Nej. Jeg skal have noget. Nej, jeg skal ikke have, det er magt. Jeg skal ikke have noget musik. Jeg skal ikke have noget musik. Nej. Nej, nytårsaften, mand. Det var fuldstændig vildt. Far, helt ærligt, hvordan var det, du tædede dig? Hej, og jeg måtte gå og rydde op og alt muligt. Og der rester for... Der rester? Og du har da i hvert fald ikke været i bad i dag. Det kan jeg da i hvert fald se. Så for den lede der. Jeg har en grim smag i munden af alt det børnechampagne, du gav heldig mig der. Det var helt vildt, altså. Nej. Sikke en nytårsaften, hva'? Så du lige fru Hansen i låget der, da det var, jeg sprang hendes postkasse i luften, hva'? Det var bare mega sjovt. Synes jeg. Ej, men det var det også. Ja, det er godt, hva'? Jeg kan så godt lide, at du har samme humor som mig. Klokken er jo mega meget sent om aftenen. Vi skal jo næsten i seng igen, eller noget. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Altså, jeg ved jeg heller ikke. Jeg ved, om der stadigvæk er julekalender, eller om mit yndlings. Jeg tror... genudsender de stadig Tinkers juleaften ting. Nej, nu må de simpelthen komme ind. Jeg bliver nødt til at gå ind og slå lidt på den her. Og få lige... jeg skal lige have kroppen i gang igen. Jeg skal godt nok også lige have mine kroppe her i gang. Ja, pas nu på. Det er, du kan jo dårligt løfte 4 gram, altså. Så med de der tynde arme, du løber rundt med det, ikke? Og hvad er det for noget mærkeligt tøj, du har på? Du ligner en eller anden fra 80'erne, eller sådan noget der, i dit neon outfit. Det kan jeg huske. 80'er. Ja, det kan jeg huske. Farfar, han gik rundt i, dengang han var barn, sagde han. Så gik han rundt i sådan noget der. Du er totalt bare ikke med på beatet, altså. Ej, nu er der sørger mig nogen, der inviterer mig mere til... Ja, jeg magter ikke mere fest. Nej. Ej, jeg magter ikke mere fest. Jeg er så glad for den der trøje der, at jeg fik i julegave. Ja. Nede for arbejdet af. Og min nye kasket, skulle til at sige, min nye hus, og ikke fryser. Det er mega fedt. Jeg også bare være glad. Men ved du hvad, far? Jeg tænker lidt, at jeg gider faktisk ikke se på juletræ og julepynt mere. Nu er vi jo over nytår. Det er den 1. januar. Kunne du ikke, hvis jeg lige tager ud, fordi jeg tror, jeg skal tjene nogle penge, for jeg brugte alle pengene på julegaver til dig. Kunne du så ikke lige, hvad hedder det, få pillet julepynt ned? Fordi det gider jeg ikke. Jeg gider ikke pille julepynt ned. Ej, okay, du skulle helt ærligt dig, jeg kørte forbi. Du skulle altså også lige tage dig i bad. Hvorfor kører jeg den her vej? Det er ikke den vej, vi skal den her vej. Ind over. Stunt kørsel her. Godt far, han ikke ser det her. Så håber jeg virkelig, at han bare lige får styr på det der. Nej. Hvor skal vi arbejde i dag? Hvad har vi lyst til at lave i dag? Skulle vi gå ind og... Nej, jeg tror bare, vi arbejder henne i... Vi arbejder henne i supermarkedet. Hvor er det? Hvor er supermarkedet? Nej, jeg er simpelthen ikke ordentligt vågen nu. Vi arbejder bare her. Ej, alt det affald, der ligger. Ej, der burde virkelig også nogen, der... Man burde rydde det. Ej, ja, jeg tror lige, jeg går hen og rydder lidt op. Jeg tror lige, jeg går hen og hjælper med at rydde lidt op. Det tjener man også gode penge på. Sådan der. Ja, halløj derinde. Nu skal du bare se, nu skal jeg nok lige gå ned og gøre noget af det her. Sådan der. Sådan der. Hvor vi lige rydde det her op. Det ligner jo simpelthen noget, der er løgn. Det er rigtigt, vi skal... Og du hjælper til. Det er godt. Du har måske ryddet det her op. Ej, du har ikke gjort dårligt. Du tjusker. Du tjusker, Eli Maca eller et eller andet. Det er simpelthen tjus, det du laver. Sådan der. Og vi tager lige det der også. Snavs.
snavs, over det hele snavs. Så, ikke fordi jeg gider arbejde. Åh, der kommer snavs igen. Hvad sker der for folk i den her by? De sviner over det hele. Jeg synes ikke, jeg har... Og kronger mega mange igen. Måske har far pillet julepynten ned, og så kunne vi chille os selv i fjernsynet, så kunne vi gå i seng. Jeg tror bare lige, at gå ind og siger farvel og tak for i dag. Ja, farvel herinde. Jeg gider ikke mere i dag. Farvel. Cash out. Yes, der fik vi lille penge. Det var dejligt. Og min knaller, den er herovre. Og så tror jeg bare, at jeg kører hjem til far igen. Godt at være hjemme. Og håber altså virkelig, at julepynten... Ej, far, har du flere raketter tilbage? Ja. Ej, jeg troede, vi havde... Skal vi lige prøve at stille dig bag din knaller? Åh, ja, det er rigtigt. Jeg har sikkerhedsbrillerne på, far. Sikkerhedssolbrillerne. Ja, forsinket godt nytår, far. Ja. Yeah. Ja, yeah, mand. Fedt, fedt, fedt. Må jeg også fyre en af? Må jeg ikke også? Jo, pas på, søn. Okay, jeg har fyret. Den er tændt, den er tændt. Nej. Ej, mand, den så flot ud, den der. Nøj, men ved du hvad, skal vi ikke bare sætte os ind og chille lidt fjernsyn, fordi... jeg var nede og gøre lidt rent nede i byen, og folk, de er simpelthen... Ikke mere af det der. Vi skal have noget ordentligt. Cooking. Det er da en ny kanal. Far! Jeg gider ikke se nyheder. Det er det hele super spændende, dig. Okay, så kan du bare sidde for dig selv, kan du? Ej, cooking på TV'et. Nå, det var godt. Jeg gider ikke se nyheder, hvor det bare handler om alt muligt... det handler bare om alt muligt... ondt ude i verden. Jeg gider ikke se nyheder lige nu. Så kan jeg sidde her. Og spiser du lige sådan en taco-fætter der? Det var dejligt. Jeg trængte til at slappe af. Det vil jeg bare sige. Det har været en mega hård dag, men ved du hvad? 1. januar. Ej, puha. Den er lidt opreklameret. Og jeg synes, far, når det er, at vi fester, så skal du lige skrue lidt ned for dit festhumør. Bare en lille smule, ikke? Ja. Jeg synes faktisk, jeg sidder og bliver lidt søvnig. Nej, ved du hvad? Jeg tror, det her bliver den korteste dag i hele mit liv. Det tror jeg altså. Fordi jeg tror lige... Du er i seng? Ja, jeg går simpelthen i seng, far. Jeg er så træt, det er helt vildt. Men jeg har jo heller ikke sovet ret lang tid, fordi vi kom jo først i seng. Var den klokken 10 eller sådan noget? Jeg synes ikke, jeg har sovet mine 16 timer, som jeg plejer. Så er der nu må lige være rene tænder. Ja, det er godt. Godnat, far. Godnat. Kommer du ind og siger... Jeg skal lige slukke det lyset på badelaget. Kommer du ind og siger godnat til mig? Så er jeg allerede klar. Du skal skynde dig lidt, far, fordi ellers er jeg faldet i søvn. Ja, jeg skynder mig. Jeg er lige ved at falde i søvn. Godnat. Godnat, far. Sov godt. Ja.